vi Ole. Så er der Helena. Og Victor. Og Sabina. Og Simon. Så er der Christoffer. Og min dejlige producer Anna. Så er der Paul. Og Anja. Og Maja. Og Michaela. Og så er der Bjarne, skrædder Daniel. Og Emma. Så skal vi ikke glemme Lea. Og Isabella. Så skal vi også lige sige tak til Janne. Hun er vores direktør, og hun har fået revyen til at stå på benene igen i år. Så klap med en ekstra med.